NEJ! Dræbt af min egen fucking boxing buddy! Så slutter vi lige hele lortet af med en Team Deathmatch med MP7. Team Deathmatch. Det synes jeg er en rigtig god afslutning på den her video. Men som sagt, en Team Deathmatch. Og det er med MP7 igen, som er mit absolut favoritvåben. Det var tæt på, at jeg ikke havde fået ham. Det kan vi ikke have. 1-1. Trist, men sandt. Jeg plejer at sige mange gange, trist, men sandt. I hvert fald i mine FIFA-videoer. Nej! Måske så presser jeg for hårdt. Hvis du forstår sådan, lille en. Og det gør nok ikke, når de løber ned til os til at starte med. Eller når de kommer helt ned til vores spawn. I saw you, bitch. Han kommer der. Nej! Og det er der på en MP7, jeg klamrer, eller med en MP7, jeg klamrer bedst. Okay, Stefan. You can do this. You can do this. I trust in myself. Yes. Nej! Dræbt af min egen fucking boxing buddy! Yes. Gun down. Stand by. Det kan godt være, at jeg skal have sat det der fast mic på. Fik jeg ikke. Eller gjorde jeg? Nej, det gjorde jeg ikke. Hvordan kan det være, at jeg ikke fik ham? Yes, man! Hvor er det godt. De er så vigtige, Steffen. Spawner de inden fra den anden side af nu? Ja, det gør. Nej, det gør de ikke. Flash! Ja. Flashbang. You take that flashbang in your butthole. Stick it in your butthole and you take your flash. Ej! 8-6. Kom så, Stefan. No! On your feet! Tag vi ham. Nej! Det gjorde vi ikke! Får vi røvfuld her, eller hvad sker der? Så ud til, at vi får røvfuld. Hvilket er lidt trist. Fordi jeg gider ikke have røvfuld. Jeg vil gerne være god. Nej! Men prøv at se, det er bare det, når teammates, de bare ikke hænger sammen. Og det er det, som teammates, de skal hænge sammen. Og når de så... Nej, gå nu væk! Hvor er de irriterende! Så løber de også ind i en teammate. Teammates. Ja, men Steffen, vi bliver nødt til at irritere dig lidt mere, fordi... Så spiller du godt. Det er satanede med irriterende. Det er der, når teammates ikke kan finde ud af at hænge sammen. Hænge sammen. Hvad fanden? Okay. Åh, nej! Rulle Steffen. You can do this. Yes. Nej. Jeg siger bare, ja, nej. 14-10.
Nå. Jeg er helt sved i hænder. Nej. Okay. Åh, for helvede, mand. Ligesom om... Jeg føler sådan lidt, at jeg bliver nødt til at gøre det helt selv. Yes, I know. We're losing this crap. Vi bliver nødt til at gøre noget. Ja, ja, nej, hvor var det tæt på. 16-11. Dejlig, dejlig. Bliv det, Stefan. Show me your anger. Show me your anger, Stefan. Show me your anger. Nej, du skal ikke komme bagfra. Ej, vi tabte 17-12. Hvis der er nogen, der spiller sammen med mig, så bare join. Husk det. Altid bare join, når I kan se, at jeg spiller Black Ops 2. Det må I gerne gøre. Fordi at jeg ved, at jeg gaming ammunition er i nogle gode teammates. Det ved jeg. Men i hvert fald, tusind tak for, at I gad at se med. Jeg ved ikke lige, om det her det var en video eller to videoer. Jeg ved faktisk ikke, hvor lang tid jeg lige har optaget. Men det må jeg se til. Tusind tak for, at I så med. Og vi ses i næste video. Hej hej!